Hej, jeg vil lige prøve at fortælle, hvordan man får lavet sådan et flow-diagram ved hjælp af Lucidcharts. Det er sådan til Google Drive, der er der forskellige apps, man kan tilkøbe eller tilføje. Man har det gratis med her i vores pakke. Det man skal klikke på, det er at tilknytte flere apps. Og herinde kan man så finde forskellige apps, og der er blandt andet Lucidcharts, som man så kan klikke på og installere. Det har jeg jo fået gjort, så jeg skal bare ned og sige Lucidcharts. Lucidcharts, der kan man tegne eldiagrammer, man kan tegne flowcharts, og man skal tegne mindmap. Og i den her lille demonstration vil jeg bare lige vise, hvordan man kan lave sådan flowcharts. Der er forskellige præfabrikerede. Jeg vil bare lige tage blank frem og bruge det til at demonstrere med. Ikke fordi jeg er jeg har brugt det specielt meget, men jeg ved da nok til lige præcis og kan fortælle, hvordan det fungerer. Ja, når man kommer ind til det blanke, så får man en blank stykke papir, og herover er de der almindelige brugte symboler inde i, når man laver flowcharts, og det kan man selv råde, man kan også lægge tekst ind og så videre. Nu vil jeg bare lige starte ud her og sige, at jeg skal have en proces, og det kunne være laboratoriearbejde. Som jeg lægger ind der, og så kan det være, at jeg vil sige, at okay, når man laver laboratoriearbejde, så er det første, jeg vil, der skal jeg lige have besluttet, hvorfor har jeg lavet en beskrivelse. Forsøg. Og det kan man jo enten svare ja eller nej til. Jeg er ikke en hej til de der former der, og hvad de betyder, eller hvad meningen er, så nu tager jeg lige den her frem og siger, at det er altså sådan en terminator. Det er, hvis man har svaret nej, så er det tilbage til start. Og så komme i gang med at lave det. Det kunne man også lægge ind i flowcharts. Nu er det her bare et lille eksempel. Det kunne også være, at man havde fået lavet det. Så skal I se, hvad er der nogle... Jeg tager bare den her igen hernede. Og så siger jeg book up og så videre. Så kan man sige hurtigt og bare kasser. Ja, men man kan lige forbinde dem sådan der. Og her. Så der går det så ud fra, at det er ja, man sætter på først, og nej bagefter. Og hvis jeg nu gerne vil sige, jeg skriver altså på dansk, så kan man gå ind her og så skrive ja. Så kommer det til at stå. Hvis man ikke synes, det skal stå lige oven i stregen, så kan man flytte den derud. Men det er problemet, eller måden at gøre det på. Det kunne være så, at man efter man er googlet op, så kan man også tegne pilene. Så får man så den her mulighed for at vælge. Og så kan man så lægge flere ting ind i sit flowchart, alt efter hvad det er, man gerne vil. Ja, tilbage til start. Ratio. Så kunne jeg lade den pege derovre. Så virker det i al sin enkelhed. Jeg håber, du bliver klogere og kan bruge det til noget.